Vi kan godt tage kartbløb, hvis det er. Ej, jeg tror, du vinder. Yeah. For helvede. Nødlag. Yeah. Wow. Det vil være gang. Det vil være den, ja, det skal vi. Det vil være den eneste måde, jeg kunne vinde på, bare ved at stille bygninger foran dig og sådan. Så er den. Så, ned og se the madness ensue. Hey, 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 hey. Skal vi lige... Se! Åh, hilarious. Det klarer vi sig selv i stedet. Ja, jeg kan lige opgradere en af dem. Au, for helvede. For, nej, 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 stop. Det her. Ej, det er så ulækkert, det her. Det går bare så... Hvad for noget? Jeg laver bare ikke ting, altså. Tag mig det hele! Det kunne egentlig være sygt at lave to squires, der kan... Ja, bare bygningen baseret. Sådan, så kunne jeg få lov til at bygge. Okay, det ville jo sådan set ikke gøre nogen forskel. Nå. Bygge en, hvad hedder de? A princess, der er god til at bygge bygningen. Nej, det kunne være vanvittigt. Det kunne være rimelig vanvittigt, ja. Sådan. Så kan de klare sig lidt. Okay, titties like a woman. Titties like a woman. Titties like a woman. Yeah. I got titties like a woman, yeah. Got my man boobs. Sitting on toilet. Oh nej. Sitting on toilet. Sitting on toilet. Gotta flush. Christ. Nå, no. Skal vi bare opgradere? Ah, for helvede dumme avast antivirus, der popper op. Ringer i ørene. Jeg har bare sat den i gang. Nej, jeg sagde opgradere. Nå, men det har jeg gjort. Jeg har under 100, så... Nå. Du kan bare opgradere det, du vil. Jeg har lige 167 nu. Whoop, whoop. Yeah. Hvorfor begyndte jeg at lave kattelyd? Er det mærkeligt? Ingen helst. Det smitter sådan lidt, når man bor sammen med katte, så... Det gør det alligevel. Ja, det gør det. Det smitter også tit, når man sådan gø, når man bor sammen med hund. Jeg render også tit rundt i haven, og så gø. Ja, helt sikkert. Nej! Sikkert. Fuck! Hvad nu? Jeg tog skade. Nej! Hvad er det, pis? Det er fandme sjovt at se på det her bounce blockade shit. Jeg tror dog lige, jeg laver en harpun bagved, fordi det tager rimelig meget skade, så... Ja. Kan jeg lige så godt. Mig, der er med hjælp, din bøsse røv. Så, repair that shizzle. Sådan. Jeg kan se, at der er en vampire, der laver ballade over i højre side, så det gør lige over. Det gør lige over det hele. Åh, den er ved at dø. Okay, vi har problemer nede i bunden. Okay, se om der skal over. Ahaha. Jeg tror, den dør. What? Det gør den også. Fly, you fools. Det bliver fucking dyrt først. Er der død? Dammit. Dumme vampires. Nu fik jeg ham. Fuck en pæk ud. De driller. Ja. Der er bum. Ja. Nå, så skal jeg nok bygge en opgradering lige med det ondt. Hvor fanden er der en dukke her? Hvor vil du sige, at jeg skal bygge den? Samme sted. Ja. Ja, fuck. Okay. Det er svært til dig. Det er fucking ring. Ja, det kan sælges for 77. Seriøst, hvad kan man med den her lort? Oh, du... Hvad? Hvad kan man med den her? Jeg ved sgu ikke. Nok bare en del af miljøet. Høb døb. Det Er der overhovedet nogle grønne ting? Hey, den er god til dig, den her. De her støvler her. Støvlerne? Ja. De er røde, men Yeah!
De giver bare 4 i det der... Yeah! Hops. Det var godt, du sagde det. Jeg er bare fasthed. Yeah! Nemlig. Hold da kæft. Yes. Ordentlig måde fuck yes. Up boss, der så hårdt, der kom der. Jeg tror, at de her trendy, de har spillet lidt for meget Final Fantasy 7. Alle de der, det er bare de her Buster Swords, der er helt vildt. Jeg har ikke lige prøvet Final Fantasy. Skuffende. Okay, det er måske heller ikke lige det bedste tidspunkt at gå ind i serien nu. Gået rimelig meget ned ad bakke. Sådan kan det gå. Hvis jeg lige tager den sidste keys, så kan jeg opgradere nogle flere. Det må også lige være død, den her. Holy shit. Ja, det var nemlig også den, jeg så på kortet. Og der er nogle crazy våben herovre. Der er sådan en drag-lignende ting her, hvor jeg blinkede. Ja. Sådan sikkert, sådan fucking lort. Garanteret. Cool drag, design, lorte stats. Det er sådan reglen mere end undtagelsen. Sådan der. Okay. Alle er level 1 opgraderet, og så level 2 kommer. Hold da kæft. Den kan skyde hurtigt, men... Ja. Nej. No. Nej. No. No sale. Nej. Nej, nej. Nej. Her er der også dukker. Jo, det er da ikke sikkert. Kinda DPS. Titties like a woman. Titties like a woman. Den der nede, den upgrader jeg. Upgrader. Upgrader. Den gik jo i stykker sidst. Sætter du gang? Ja. Jo. Ja. Bølle. Ja. Nå, så skal vi bare være på udkig efter vampires. Ja, der kommer en her. Vampire. Nu er han død. Nice. Han er fucking lærte, mand. Ah, nu kommer der ninja. Oh nej, ninja. De hopper lige over bygningen. Vampire. Nu nakker jeg. Og han døde. Det er så godt. Hvad? Det er derfor, du skal optage shit, så jeg kan se det. Jeg nakker ham i luft, så fløj han ned i det der hul der. Sådan. Nice. Før jeg skal igen. Okay, det kan jeg, hvis det ikke undgår i sin bane. Nej. Der er vampire i venstre side, så tager jeg mig. Fucking vampire, så over det hele. Ombrøv. I am the guardian of the night. Eller hvad de nu er. Ej, de er Scrag Guardian of the Night, han snakker om. Du er helt ret. Ja. Jeg har ikke spillet nok Castlevania, kan jeg gøre. Hej. Dammit. Står i den fucking safe zone. Jeg er ikke kommet ud. Jeg er død! Fanden! Okay, du starter med at sige, at du ikke vil tage i skade, så tager du lidt i skade, så ender du med at dø. Jeg tænkte, fuck det, nu tager jeg sgu bare lidt i skade, så. Så udviklede det sig lidt hen om vejen, og så gik det ind. Gik det fra det ene til det andet, og så... Men det er sgu mere at dø. Ja. Kan du ikke lige tage vampire højre side? Nederst. Jo! Og nederst. Ja. Det går fra. Jo. Holy shit, det var god. Ja, fandme også. Hvad sker der? Vanvittige drops lige nu. Level up! Den er god. Ej, det er jeg fandme også tæt på. Ja. Den er vild, den her. Den er fucking vild. Må jeg hellere lige bekræfte mit level, så jeg kan få 20 mere mana. Det vil være bro daily. Kommer der sat med mange. Nå, det er final wave. Er der. Så bliver det hardcore. Anyone in the way? What? Den giver fucking meget skade. Hvad var det? Du ved det ikke. Okay, hvordan ser det op, ud op i din ende? Der er alt repareret. Cool. Du har forhåbentlig nogle
Jeg har masser af monetas. Masser. Vi skal sådan lidt bruge det til at reparere. Ja. Jeg opgraderer den her. Og så kan jeg bare reparere resten. Den her ser da meget cool ud. Jeg ved ikke lige med statsene, de ser ok ud. Det er et våben, så ikke fælde det. Okay, okay. Klap af, mand! Jamen, det er fordi, jeg glemmer at sige det. Og der er en chest der nederst. Okay, den er lort. Lort! Lort med lort på. Hvor vildt! Åh, så ned lort! Så er der ikke noget, jeg reparerer sig med. Nej. Og jeg har under 200, så jeg kan heller ikke upgrade. Så lad bare sætte i gang. Hvor skal jeg overhovedet være henne? Kan du med 74 mere, kan du så opgradere? Ja, jeg mangler 7. Skal jeg opgradere? Hvor skal jeg opgradere henne? Nede ved dig? Der hvor du føler for det. Okay, så opgraderer jeg lige en af dem her. Spike. Eller Slice and Dice. Sådan. Sæt i gang. Du er bærest, jeg er forrest, eller hvad? Yeah. Ja. Okay. Sounds like a plan. Det skal du ikke bestemme. Det gør det. Okay, fuck det, om jeg mister blod. Åh, ninja! Vampire! Hvorfor står du derinde, din dumme vampire? Så kommer der en boss ned ved dig. What? Åh, shit. Det gør den sgu da også. Okay, vi lader ham bare lige... I slap lidt af. Rigtig komme ud over.